Så vi er med i gang med det her shit. Ja. Lad os lige starte med at åbne Zamabu. Kan jeg godt lide at kalde det. Vi ved altså godt, at det er bare Mabo. Dæks af for Rambe nu, hvor vi er i gang. Jeps. Så er det bare lige at vente. Vi kan da godt lige synge en lille sang imens. Hvis nogen af jer har haft fransk, så kender I måske Atra-sangen. Den går af B-høen evig glad. Det er den. Men det er sweet. Så kan jeg faktisk ikke rigtig huske mere. Det er godt. Vi er også godt så. Så indsætter vi skulle lige et billede. Ja, okay, jeg skal måske lige åbne noget nyt shit så file. Det må jeg sgu undskylde. Dokumenter. Nej, det er ikke der. Vi skal sgu her. Billeder. Fuck. Nej. Så man, så skal jeg tage led efter det. Nå. Det må I skulle lige leve med. Jeg tror sgu ligger nu noget overførsler. Hvor er helt ærligt. Det der. Ja, her var det. Ja. Det vil vi så gerne lige. Lad nu være. Ja, nu er det så den ikke. Nå, det kommer så bare til at stå der. Så kan man tegne det her eller sådan noget? Det er. Nå, men ja. Så vi har de her to punkter, 4,11 og 2,5. Så vores y1 er 11 og vores y2 er 5. Så vores x1 er 4 og vores x2 er 2. Så siger vi så y i anden minus y i første delt med x i anden minus x i første. Nej, a er lige med, det er lige sagt der. Og det får vi så til 3. Og så for at finde b, så tager vi så det y, som vi lige har lyst til. Så tager vi 11 den her gang. Så siger vi 11 minus 3, vores a-værdi, gange med 4, som er vores x-værdi. Det får vi så til minus 1. Og så har vi så vores ligning her, som er y er lige med 3x minus 1. Og den er så sat op på en meget smuk linje lige her. Ja. Så er vi rent faktisk rimelig færdige med det. Så vil jeg gerne lige tage med på en tur. Fordi jeg har nemlig startet min egen lille fabrik her. Jeg laver meth, hvis nogen af jer er interesseret. Jeg synes bare I skal vide det. Ja, det var det. Ha' en hyggelig aften. Dæks af for Rambe. Make Palin great again. Hej.